Klokken, den er faktisk 15 nu. Nu må vi poste. Poster du nu? Skal jeg bare poste? Ej. Har du stadig cash? Hey. Velkommen til min video. Jeg har så travlt lige nu, og jeg ryster seriøst, fordi jeg har så travlt. I dag bliver en fucking hektisk dag, så jeg tænker jo selvfølgelig, at jeg skal vlogge. Fordi at jeg fik i går aftes at vide, at i dag der er der noget med mig, der bliver offentliggjort. Det kan jeg sgu da ikke nå at lige tage stilling til. Så i dag kl. 15, der kommer der noget ud. Det skal I glæde jer til at høre om. Nu gider jeg ikke at spoile nu, fordi jeg glæder mig til senere. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg gør. Nå, så skal jeg ses med nogle veninder i dag. Jeg har inviteret dem ind til sådan noget gin, eller hvor vi skal drikke noget gin og bare hygge. Så skal jeg ses med Jasmine Lind, og jeg skal ordne min negle. Prøv lige at se dem lige nu. Jeg har jo lavet de der polygel negle nogle gange. Så er der en, der hedder Tiki. Hun har spurgt, om jeg kunne tænke mig at komme ind og få lavet negle ved hende. Det ville jeg meget gerne. Men det betød så også, at jeg skulle have det der polygel af. Og det gjorde jeg i går aftes. Nu kan I lige se et videoklip af. Sådan her så de ud i går aftes. Altså sådan, de var sgu ikke så gode mere, de havde liftet lidt, og not nice. Så jeg tænkte, jeg skynder mig da bare lige at putte dem i noget acetone, og så tager det da bare lige hurtigt af. Troede jeg. Fuck, man. Jeg brugte seriøst over 2 timer for at få det af. Jeg hader det der polygel. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Det tager mig 3000 år at putte det på, og 3000 år at tage det af. Så nu er jeg lige færdig med det en periode. Ja, det er alt det, der skal ske i dag. Nu må jeg hellere skynde mig. Nu er jeg på vej. Jeg føler, jeg har glemt sådan alt muligt. Og bussen er lige kørt. Fucking fedt. Så er jeg næsten henne ved neglebarn, og jeg synes, det er fucking pinligt, hun skal se min negle, fordi de er så grimme, som de er. This is it. Det hedder hånd neglebar, og så er det ved Tiki, jeg skal have den ved. Ej, fuck a nice. Så blev jeg færdig. Det var lidt svært sådan lige at filme derinde, fordi lyset var lidt underligt. Men jeg endte med min egen naturnegl, og så er de bare sådan blevet forstærket med en grøn prik. Og Tiki, hun er jo synes den sødeste, så kæmpe opfordring, hvis I skal have lavet negl inde i midten af København. Nørreport er sådan lige heroppe, så det ligger super tæt på. Jeg kan lige sætte hendes Instagram ind, så er det måske nemmere for jer at finde. Men this is it. Og så næste gang, jeg skal have dem lavet, så er de forhåbentlig blevet lidt længere min egen negl. Nu skal jeg videre hen og mødes med Jasmine Lind. Vi skal til event med Duff Beauty, der har lavet et samarbejde med en, der hedder Mary. Nej, hvor sød den der lille af til mig. Jeg vlogger i dag. Skal vi også vlogge? Ja. Skal vi have snacks? Ja, vi skal have snacks. Ja, vi vil gerne have snacks. Vi er til event med Duff Beauty, og altså, der er jo de flotteste lokaler herinde. Alligevel så har pigerne formået at finde en eller anden skraldespand, hvor de står og laver TikToks med. Det ser meget risky ud. Er den i gang med? Hej, vloggen! Cute. Love. Og godt at se dig. Ja, vi stod min tur! Min tur! Hej! Jeg blev bare overset. Hun er sådan, hej, så de to andre, som min tur. Nej. Fuck you. Okay, kom. Gruppekram. Gruppekram. Se, nu der er en anden, der bliver lift out. Okay, for det første sindssygt lys her. Oh, wow. Ej, what a great lighting. Vi har lige sat os ind på en café, fordi om 10 minutter, så så udkommer det program, vi alle tre har været med i. Skal bare sige det, fordi det skal redigeres? Nej, men det er fordi, at jeg har sådan med vilje trykket den her video, så det ser hele videoen. Nå, no. Ej, hvor er det cool. I må ikke vide, hvad det er. 10 minutter, og for jer er det sådan 10 sekunder. Ja, ja. Jeg glæder jer. Næste klip. Klokken, den er faktisk 15 nu. Nu må vi poste. Poster du nu? Skal jeg bare poste? Ej. Hvad har du skrevet i cash? Jeg har skrevet alt muligt, okay, nu poster jeg. Ja. Ej. It's out. It's out. Det er overhovedet ikke ude på min kanal. Hej, venner. Signe har været med i Robinson. Det er Robinson. Nå, jeg har ikke engang sagt det til min YouTube. Nej. Nå, men det der er sket, det er, at vi har været med i et program, der hedder Good Luck Guys. Ej, stop. Okay, det er derfor, jeg nogle gange ikke dør, når jeg er med.
Nå, vi har været med i et program, der hedder Good Luck Guys, og det er i dag, det er blevet afsløret, at vi har været i det. Det kommer nok først ud om 3 måneder, men altså... Ej, det er faktisk fedt, at vi lige sidder sammen. Mm, det bliver skide godt. Ej, hvorfor er der ikke nogen, der har kommenteret? Nej. Hallo. Hej, fra mig. Hej. Det er bare været i 20 sekunder. Så har vi alle sammen postet. Ja, du har selvfølgelig ikke. Fuck, nej, sådan tageligt. Ikke dig. Ikke dig, og sådan noget. Ej, jeg er så nervøs for, hvordan I tager imod det. Ej, men jeg ved ikke. Jeg føler, at jeg skal stå. Det var bare sådan, så kan folk glæde sig til programmet, siden jeg sidder sådan. Ej, jo. Jeg er smuttet videre nu hen til Illum. Jeg skal på Illum Rooftop med Skagerrak Gin. De har inviteret mig og 5 veninder ind for at drikke noget gin. Så nu glæder jeg mig til, at nogle af mine best friends, de kommer. Jeg føler, der kommer nogen, der derfor er sådan, ah! Og det er så underligt, at det er blevet offentliggjort nu. Men ja, programmet hedder Good Luck Guys. Det kommer ud på Amazon Prime i januar, så der er sådan 3 måneder til, det bliver lidt underligt. Og ja, Amazon Prime, det er sådan en streamingtjeneste, der er ved at blive stor i Danmark, så go watch it. We're here! Nu er 2 af dem kommet. Og der er lidt lækkert. Filmer den nu? Så ej, jeg skal selvfølgelig ikke give til mig selv først. Jeg tror bare, at jeg laver den. Jeg ved ikke, om jeg er god til det her. Ellers så må I lige selv spice det op. Hun er også kommet nu. Sorry, jeg er virkelig distræt i dag, føler jeg, fordi der sker 5.000 ting. Jeg skal nok tage mig sammen. Så er det jo. Skal jeg pille en? Ej, jeg gør det. Anso er kommet, Vic er kommet. Vi er fuldtallige. Ej, jeg vil faktisk gerne se det der, fordi det her er eller hovedet af. Ja, så nej, det ved jeg sgu. Hiver du halen af, og så sprætter du den op. Gud, det er sådan, at man køber dem. Hvad? Så har de allerede pillet den, når man får dem. Ja, så når du køber nettorejer. Ja. Man kan købe nogle færdigpillede jets. Okay. Ej, jeg synes, det er helt gavet. Content. Content. Af mig? Ja. Og mine blå mærker. Der. Vi er blevet færdige i Illum. Jeg har vlogget hele dagen. Wee. Nu er vi taget ind på Fredkos, lige at vi skal videre. Du arbejder her. Lad sandwich i stiletter. Ja, ej, det skulle jeg have filmet, og du står der. Wee. Nu skal vi på sø. Og så ned. Sø pavillon. Ved ej, det hedder faktisk. Klamydia. Klamydia slottet. Klamydia slottet. Emil Lange. Emil Lange. Han kommer i dag, gør han? Jo. I dag hedder det Moon. Okay, jeg ved ikke, om vloggen fortsætter herfra. Så tak fordi I gad at se med. Jeg skal nok sørge for, at hun vlogger, når hun er stiv. Ellers vlogger jeg. Ja, vi er, hvad hedder sådan noget? I min PA's personal assistant. Nej tak. Hvorfor er man så pæn i det her kamera? Godt content, ja. Hallo, er det en god DJ, der på jeg kommer ud over i min lange? Det skal være museum. Fuck ja. Vi kan godt lide medarbejderne på museum, ikke også? Ja. Især ikke lige garderoben. Ja. Holy shit, de gør deres arbejde godt. Ja, ikke også? Sindssygt. Ja. Hvis folk ikke ved, hvad museum og sø er, så er de så forvirret, at de skal på museum. Skal I på museum? Det er ikke noget museum. Hej, der er du, frisør. Klokken den er faktisk 10 nu, 22, og jeg er allerede hjemme. Vi tog ind på sø, og det var ikke sådan så sjovt. Vi var sådan, skal vi drikke os fulde, eller skal vi til hjem? Og jeg vil faktisk gerne arbejde i morgen, fordi det er torsdag i dag, så jeg var sådan... Så vil jeg fandme hellere hjem. Så nu er jeg hjemme, og det er den bedste beslutning. Så jeg vil bare sige mega tusind tak, for at I har set med. Og jeg håber, I skal følge med i Good Luck Guys, når det udkommer. Mit nye reality-program er det jo. Yes, og så ses vi bare i min næste video. Hej. Åh, jeg vinkede herop. Hej hej. Det kan I bare ikke se.